Immikkut aallagaatitsinissatsinnuut sikilluaritsi. Naalakkirsuisut tusagassiortunik katersortitsinnissamut aggersaappuut. Coronavirusimut tungatillugu killiffik pillugu saqqummiisallutik. Kadaallisut kuinaa itsikkut tusarnaarneqarsinnaassaaq taanskisullu kuinaa tuukut oqaasertaqassalluni. Kuinaa naggat kiallikkut aamma malinnaasoqarsinnaasalluni. Velkommen til vores direkte udsendelse. Naalakkersuisut har indkaldt til et pressemøde om status på udviklingen af coronavirus. Den grønlandsksprogede vil blive vist på KNR1, og den danske sproget vil blive vist på KNR2. Du kan også følge med gennem knr.gl. Det blev lidt hektisk i går, så Uinnom yk. Velkommen alle sammen. Alle seere og lytter i radioen. Velkommen. Velkommen til denne pressemøde. Jeg kan oplyse, at i dag har vi ikke fået nye informationer, så vi ved ikke, om vi har nogle flere smittet af coronavirus. Vi har ikke haft, det skyldes, at vi ikke har haft en flyver i går. Men vi har overlægen her, og som kan måske uddybe det nu. Ja, som Kim siger, der er ikke kommet nogen nye prøvesvar, men vi har nu ændret vores strategi og øget antallet af prøver ganske betydeligt.
Vi har her til morgen ændret vores retningslinjer til sundhedsvæsenet og bedt dem om i endnu bredere grad at tage prøver. Desuden indskærper vi nu i de fly, der kommer i dag og i morgen, at alle, der kommer fra Danmark, skal blive hjemme de første 14 dage. Det er nu direkte blevet sagt i flyene og sagt ved ankomst. Vi har lavet nogle særordninger for sundhedspersonale, som vi nu aktivt går ind og screener. Sundhedspersonale, som ankommer fra Danmark. Vi vil fremover også screene folk fra sundhedsvæsenet, som rejser fra Nuuk og ud på kysten. Vi prøver endvidere nu at etablere prøvetagning allerede i København. Men vi har endnu ikke den ordning fuldt ud på plads. Fra selve sundhedsvæsenet kan jeg sige, at vi har lavet yderligere skærpelser af besøg i sundhedsvæsenet. I første omgang skal de færdigbehandlede patienter her i Nuuk vente her, indtil vi har bedre overblik over situationen. Herefter vil de returnere til deres hjemsted på kysten. Vi kan ikke længere have fri adgang til, at hvis man ønsker det, at skulle føde i Nuuk. Fordi når man er født, skal man jo også tilbage igen. Og det er simpelthen for stor en risiko. Så alle, der har lægefagligt behov for at føde i Nuuk, de vil kunne blive ved med det. Selvfølgelig. Vi går ikke på kompromis med de faglige forhold. Men der bliver ikke på samme måde som hidtil nu mulighed for selv at vælge i så stor grad som tidligere. Igen, vi prøver at reducere alle risici. Det er, hvad jeg har af nyt fra sundhedsvæsenet. For det første, så vil jeg også sige en stor tak til befolkningen for at følge disse anbefalinger og satser. Alle personer følger alle befalingerne. Nu hvor viruset er ankommet til Grønland, er mange, der er bekymret. Men derimod vil jeg sige, at jeg også selvfølgelig er også bekymret, men vi skal alle sammen følge anbefalingerne og tiltagene. Så minimerer vi også spredningen af viruset. Og jeg vil også anbefale, at alle befolkningen følger disse anbefalinger. Og jeg skal gentage, at allerfleste følger disse regler og anbefalinger og regler. Men der er en enkelte blandt os, som ikke følger disse anbefalinger. Det er ærgerligt, at det ikke bliver fulgt. På den måde, det er ærgerligt på den måde, at hvis det nu er blevet smittet, så er det med til at sprede viruset. Derfor skal jeg inderligt sige til dem, følg reglerne og anbefalingerne. Det er venner, familier, medborgere, der er tale om. I skal huske at følge
reglerne. Det er meget vigtigt, at de gør det. Vi har set, hvad der sker i andre lande, hvor det er ude af kontrol. Sådan skal det ikke foregå i Grønland. Lige nu skal vi tage det roligt. Og vi har løbende information og kampagner omkring forholdene. Og jeg skal sige hertil, at selvom det er lidt bekymrende, så kører tingene, som det skal, efter reglerne. Vi skal være heldige, at vi er meget isoleret i Grønland og har nogle særlige geografiske forhold. Og selvom vi har, og kommissionen har arbejdet hårdt, og det arbejder for fuld kraft og har klaret det godt. I går i Nuuk blev der fundet endnu en tilfælde, og det betyder, at vi nedlukker Nuuk. Og denne nedlukning blev modtaget godt blandt befolkningen, hvor befolkningen forholdt sig roligt. Og i forhold til befolkningen er der ikke gået den store panik. Og tusind tak for, at I har fulgt disse anbefalinger, der kommer fra myndighederne. Og jeg skal gentage her, at personalet, der arbejder med beredskab og kommissioner, det har klaret et godt stykke arbejde. Vi skal sige tak til dem. Følg reglerne og anbefalingerne. Og i forhold til nedlukningen af Nuuk i går, kan man ikke rejse ud fra Nuuk. Vi kan ikke rejse ud til Qabiqsitlit, heller ikke Qeqertarsuaq. Vi kan ikke sejle ud til andre byer. Det er ikke kun en anbefaling, det er et krav. Og her i Nuuk, forsamlingerne her i Nuuk, over 100, blev det også ændret i går. Nu er det kun 10 mennesker, man kan være. Arrangementer indenfor, udenfor, kan man kun være maks 10 mennesker. I butikkerne, dagligvarebutikkerne, så skal man forholde sig 2 meters afstand. I pubber, motionscentre, sportshaller, caféer og restauranter, det er alt sammen lukket. Det er kun take-away, der gælder, hvor man kan få leveret mad. Det vil sige caféer og restauranter. Man kan ikke komme ind og sidde i restauranterne. Med hensyn til busser, er det kun bussidepladserne, man kun kan benytte som det maksimale antal passagerer. I forhold til øvrige Grønland, fra fredag kl. 24 indstiller vi al flyvning, og det blev et forbud, at man ikke kan at rejser fra bygder til bygder eller byer til byer skal helst minimeres. Og forsamlinger for over 100 arrangementer forbydes. Pubber, restauranter og andre steder, hvor man forsamler sig, er det kun halvdelen af tilladt godkendte fra brandmyndighederne. Og jeg skal endeligt gentage, at følg reglerne og anbefalingerne. Det er meget vigtigt, at I alle gør det. I disse dage, vores tiltag, er det kun
meget afhængigt af, om vi følger reglerne. Vi har alle sammen vores pligt og ansvar som den enkelte. Det er vores ansvar for vores befolkning, medborgere, for vores familier, for mormor og morfar og bedstefar og andre familiemedlemmer, vores venner, som vi skal gøre det for. Så det er derfor, at vi følger anbefalingerne. Og overlægen har lige nævnt, at dem, der kommer udefra, skal helst have hjemmekarantæne i de næste 14 dage. Og jeg skal stille et større krav, at I skal hjem. Det er meget vigtigt, at I gør det. Det andre, I skal lade være med at plane jer i andre folk, eller være sammen med andre folk. Det er meget vigtigt. Det er Grønlands fremtid, der er tale om. I andre lande kan vi se, hvor hurtigt spredningen foregår, og at der er nogle mennesker, der går ved døden. Og derfor skal jeg sige, at til dem, der kommer hjem til Grønland i de næste 2 dage, skal altså hjem og ikke være sammen med andre mennesker. I går var der også i forhold til prioriteringerne i Nuuk, så er der også de store butikker, som er nedlukket. Så det er en af de tiltagene, hvor vi lukker Nuuk hurtigst muligt, men dagligvarebutikkerne holder sig åbent. Lige nu skal vi til at vurdere, hvordan vi kan have nogle retningslinjer for, hvordan butikkerne kan holde åbent, så frem det ønsker dette. Og disse retningslinjer vil forventeligt kunne meldes ud i løbet af i morgen fredag. Bjørn kan uddybe det. Tak for det, Kim. Allerførst vil jeg gerne sige til hele Grønlands befolkning, at fra politiets side, så er der stor ros til den måde, den helt overvejende del af jer, I agerer i øjeblikket. Det er de meldinger, jeg får fra politistationerne uden for Nuuk, og det er de meldinger, jeg får fra vores patruljer her i Nuuk. At patruljerne har været meget, meget glade for den måde, befolkningen har bakket op om de beslutninger, naalakkersuisut har truffet i den her situation. Vedrørende kan man sige, butikslukninger og sådan nogle ting, så kan jeg fortælle jer, at vi sådan rent beredskabsmæssigt, når vi står i en situation som det, vi gør i øjeblikket, og hvor vi i går fik de sundhedsfaglige oplysninger om, at vi ikke kan udelukke, at der er smittespredning i Nuuk, så arbejder vi efter et forsigtighedsprincip. Og det er derfor, at vi ligesom siger, at vi maler med den brede pensel, og derfor i går så kom der et påbud om, at alle butikker holder lukket, lige bortset fra dagligvarebutikkerne. Og det er jo så det, vi nu sætter os ned fagligt og laver en vurdering af, kan det være sundhedsmæssigt forsvarligt, ud fra en smitterisiko, at man tillader nogle yderligere forretninger at holde åbent, hvis de ønsker det. Og det er det arbejde, som Kim han nævnte, og det har vi en meget stor forhåbning om, at vi kan melde ud til både forretningsejerne og til befolkningen i løbet af i morgen. Jeg skal også oplyse og præcisere, at det er i morgen fra midnat, at der indstilles alle flyvninger i Grønland. Og flyvninger fra og til Grønland stopper midnat i morgen. Det er kun det allermest nødvendige, der skal foretages af flyvninger. Og den er gældende indtil 3. april. Allersidst skal jeg sige, med hensyn til sundhedspersonalet, politiet og dem, der arbejder med beredskabet og arbejder med at forebygge spredningen af coronaviruset, som arbejder i døgndrift og som vil arbejde i de næste mange dage,
vil jeg sige tusind tak for dem for deres indsats. I kæmper hårdt og arbejder hårdt, og det skal I, og det er selvfølgelig hensigtsmæssigt, og derfor vil jeg sige inderligt tusind tak for befolkningen, som følger anbefalingerne fra myndighederne, som gør tingene lettere og forbedrer tingene her i Grønland. Og her, jeg tror, man kan meget få personer, som ikke følger disse. Så til dem, der kommer udefra, når I kommer til Grønland, så hold jer hjemme. Tænk på venner, familier og fremtiden for Grønland. Det er et pligt, I har. Så gå hjem. Tak for tiden. Jeg har en spørgsmål til overlægen. Lige nu er der patienter fra Rigshospitalet, som er blevet sendt til kysten. Hvad skal der ske af dem? Det andet spørgsmål. Er det sikkert, at folk føder uden for Nuuk? Alle, der kommer hertil fra Danmark, de skal holde sig hjemme de første 14 dage. Og det gælder også patienter, som kommer fra Rigshospitalet. Med hensyn til fødslerne, som jeg sagde, at det er kun dem, som tidligere er kommet herned, fordi de selv ønskede det, som ikke i øjeblikket kan komme det. Alle, som har brug for det af lægefaglige grunde, vil få den samme behandling som hidtil. Følge informationerne. For eksempel dem, der kommer til Nuuk for at føde med små børn, sidder fast i Nuuk på grund af nedlukningen. Det vil sige, at der skal være nogle særlige indsatser for dem inden for sundhedsområdet, og for det har nogle små børn, hvis det er kommet til Nuuk for at føde. Lige nu står vi i en usikker situation. Vi håber på, at alle de indsatser, som er blevet sat i værk nu, gør, at vi ikke får et udbrud i Nuuk. Hvis der falder ro på, så begynder vi at sende folk retur. Som jeg sagde også omkring andre patienter, som bliver indlagt. Lige nu er vi i en meget usikker situation, fordi vi ikke ved, om der er noget mere derude, som vi endnu ikke har fundet. Inden for, vil jeg sige, den næste uges tid, nu bliver der taget rigtig mange prøver. Der vil vi få et godt overblik. Og kommer der ro på, og indsatserne virker, og specielt satser vi meget på, at indstillingerne af flyvningerne har en meget stor effekt. Fordi det, vi har set indtil nu, er jo blevet fløjet ind. Så tror vi på, at vi kan lave nogle dispensationer og sikre de mest basale ting omkring patienter på forsvarlig vis. Du siger, at I tester bredere, og I laver rigtig mange test nu. Kan du prøve at fortælle lidt om, hvad jeres betingelser og retningslinjer er for, hvem der testes, så folk ved, hvornår de skal kontakte jer for at blive testet? Ja, det er jo et relevant spørgsmål. Det er således, at vi nu har sagt til lægerne, at som udgangspunkt er alle, som har været uden for Grønland inden for de sidste 14 dage, de er potentielt smittede. Men de skal også have nogle symptomer. Det vil sige, at kombinationen af udenlandsrejse og symptomer gør, at de skal testes. Men også hvis der er nogen, der har haft kontakt til det miljø ude i universitetet inden for de sidste 14 dage, ja, så er vi også interesseret i at få fat i dem, hvis de får symptomer.
fordi så tester vi også dem. Men det er vigtigt at holde fast i, bortset fra sundhedspersoner, folk der skal arbejde i sundhedsvæsenet, så går vi ikke ud og tester raske personer. Men må jeg så lige spørge over til det her til sundhedspersonalet? Nu siger du, at I screener dem alle sammen. Er det det samme som at teste dem? Og hvis I tester dem alle sammen, bliver de så sat i karantæne eller holdt hjemme, indtil I har fået svarene på de der tests? Det er det sundhedspersonale, som kommer ind fra Danmark, eller sundhedspersonale, som skal fra Nuuk og ud på kysten. De må først komme i arbejde, når der foreligger en negativ test. Men vi ved også, at det ikke er nogen garanti, at de har en negativ test. Fordi det kan være stadigvæk, at sygdommen kommer længere henne i forløbet. Så derfor bliver alle i sundhedsvæsenet nøje instrueret om, at så frem de får symptomer, så skal de omgående træde ud af tjenesten. Der blev meldt i går fra Air Greenland, at med hensyn til nedlukning af Nuuk, at der skal være en særlig vurdering af flyvningen til Danmark. Så vil jeg spørge, hvorfor kan der være en flyvning fra Nuuk til København i de næste 2 dage? Det er kommissionen, som vil svare på det. Det vi besluttede i går, det var, at jo flere vi kan komme af med lige nu, det er en fordel. Altså hvis de rejser ud af landet, udgør de jo ikke længere nogen risiko her i landet. Så derfor er vi ikke interesseret i at holde på nogen, som kommer op i sidste uge, og som egentlig kan nå at få udbrud. De må meget gerne rejse ud igen. Og derfor har vi sagt, at torsdag og fredag her, alle dem, som vil ud, de kan komme ud. Men det er også lige så klart, at hvis der er nogen, der lige synes, de skal ud på en lille ferie, så kommer de ikke tilbage igen, før det her det er overstået. Hvad med så dem, der sidder fast i Nuuk? Og med hensyn til logi og mad og penge, hvor vil de få hjælp til at have et sted at bo? Spørgsmålet har været diskuteret på vores møde i dag, og kommunen her vil komme med nogle udmeldinger om, hvordan de mennesker skal forholde sig. Så vi er helt ud klar over problemstillingen, og der bliver nogle særlige udfordringer med nogen, der er strandet her i Nuuk. Hvordan er tidshorisonten i forhold til alle de ting, der nu er blevet indskærpet og nye regler osv.? Indtil videre er det jo til den 3. april. Tror I allerede nu, at det kan overstås så hurtigt, eller er jeres forventning, det skal forlænges? Og så bare lige fakta, hvor mange tests er der lavet, og hvor mange venter I svar på? For lige at tage det sidste først, mens jeg husker det. Der er ikke noget nyt fra i går, så derfor, og jeg kan ikke huske tallene helt præcis, men de blev sagt i går. Og vi kan finde dem frem. Med hensyn til, jeg skal lige have dit andet spørgsmål igen, undskyld. I forhold til tidshorisonten for de her restriktioner? Ja. Det er rigtig svært at spå om fremtiden, og som det ser ud ude i den store verden, så tager det her væsentligt mere end 3 uger. Men hold lige fast i, at lige nu har vi ikke nogen epidemi i Grønland. Og vi har stadigvæk en meget, meget klar intention om, at det ikke er en umulighed, at Grønland faktisk kan undgå at få en udbredt smittespredning. Hvis vi satser alt, hvad vi skal, og befolkningen gør, som vi prøver at sige, de skal gøre, så tror vi fuldt og fast på, at der er rigtig gode muligheder for, at det faktisk kan lykkes at undgå en epidemi. Og så vil man, så længe Grønland er lukket, ja, så vil vi internt godt kunne slække på nogle ting efterhånden, som tiden er gået, hvis vi er helt sikre på,
at det ikke er her, og vi har fuldstændig styr på indrejsen, ja, så er vi i en unik situation, og det er jo det, vi stadigvæk bruger alle vores ressourcer på at prøve at nå derhen. Men om vi gør det, det er klart, det kan vi ikke give nogen garantier for. Med hensyn til hjælppakke til erhvervslivet. Hvad er status? Jeg kan oplyse, at vi er fuldt i gang med at udarbejde med hjælpepakken til erhvervslivet, og embedsfolkningen arbejder fuld i kraft på det, og i de næste par dage er det en af de store emner, som vi skal følge op på, og det næste er økonomidelen og finansieringen, og jeg går stærkt ud fra, at naalakkersuisoq for finanser vil komme med udmelding i de næste par dage, og selvfølgelig er han selvfølgelig med på det, og vi afventer afslutningen af sagen. Hvem er det, den skal hjælpe? Det kommer også an på, hvilken krav der er, og hvilken retningslinjer der er, og vi samarbejder med GE, SIK og KNABK og andre organisationer. Vi samarbejder tæt sammen med dem, og Finansdepartementet samarbejder med disse personer lige i disse dage. En spørgsmål til overlægen. Den her hotline. Der er en hotline til voksne og børn, og det ser ud til, at det hjælper en del. Men det ser ud til, at hotline for voksne, at den er fuld, at der er stor ventetid, at der måske får folk til at der besvare telefonen. Det er helt klart, at det har været en udfordring at etablere sådan en hotline, fordi der er mange krav til de mennesker, som pludselig skal kunne svare på nogle meget specielle ting, som ingen af dem har arbejdet med før. Så derfor har vi skulle bruge betydelige kræfter på at finde de rette folk, og prøve også i fornødent omfang at instruere dem, få ordnet alt det tekniske. Det er et ganske stort projekt, må vi sige. Og derfor er vi fuldt ud bevidste om, at det har ikke fungeret optimalt, men må også erkende, at det er en udfordring natten over at skulle etablere noget sådan. For lige at vende tilbage til den smittede, I fandt i går, så kommer der rigtig mange meldinger rundt omkring på nettet fra folk, der er virkelig nervøse, som er i de der miljøer omkring universitetet. Der kommer også rigtig mange rygter, som er svære at mane til ro, fordi der ikke er så meget information. Jeg har fuld forståelse for, at man ikke nævner navne og alder osv., men der går for eksempel rygter om, at personen, der er smittet, har været i byen i weekenden i Nuuk. Der går rygter om, at det er en elev. Der går rygter om, at det er en, der bor på kollegie. Kan I på en eller anden måde, fordi universitetet har ikke meldt noget ud til hverken studerende eller til medarbejdere derude, kan I på en eller anden måde berolige folk eller fortælle lidt mere, så man ligesom ikke får skabt panik unødigt? Jeg vil bare sige, som jeg også sagde i går, så har vi brugt politiets ressourcer til at afklare, hvad der egentlig er foregået, og hvem der har været i kontakt med hvem. Og jeg kan med sikkerhed sige, at der ikke har været nogen kontakt til nattelivet eller andre spændende steder i Nuuk, og at det drejer sig om en voksen person. Og når det i virkeligheden ikke giver mening at gå ind i nærmere detaljer, så er det ikke kun af hensyn til personen, men det er også, at vi bare må sige, at vi kan ikke afgrænse det nærmere ind til universitetsmiljøet. Det giver ikke mening, fordi det er bare sådan historien den er, at man kan sådan set tænke sig hvad som helst, og derfor er det universitetsmiljøet i bredeste forstand. Man arbejder for at få til Grønland.
Nej, der er ikke noget nyt i det. Vi har her til morgen fået etableret, eller fra i dag har vi fået etableret det, som jeg omtalte i går, nemlig at vi har fået alle myndigheders tilladelse til at sende prøver afsted med personlig kurér for at effektivisere arbejdsgangen. Og det betyder, at når nu vi fra på lørdag har daglige afgange til Danmark, så vil vi kunne sende prøver ned fra en dag til den anden. Og på den måde kan det fungere rimeligt. Altså også et spørgsmål til dig. Du siger, at der ikke er tale om et epidemi, men at man ved ikke, hvor den anden, der blev smittet hen. Hvordan kan du være så sikker på, at der ikke er tale om et epidemi? Ja, man kan sige, nu mangler vi jo prøverne fra i dag, men vi har ingen grund til at tro, at der pludselig skulle være et meget stort antal tilfælde. Det vi ser i sundhedsvæsenet er ikke noget, og alt det vi tester, er ikke noget, som er voldsomt oplagt. Men vi tester dem alligevel for at være på den sikre side. Så derfor er jeg rimeligt overbevist om, at der ligger ikke en hel masse, vi ikke er klar over. Så vil der være masser af syge folk. Det er der ikke. Jeg skal afslutte her og sige tak. Siden vi startede i forgårs, fra den første tilfælde, skal jeg sige til befolkningen tusind tak, at I følger anbefalingerne fra myndighederne. Det bliver fuldt i byer og i bygder, og det skal vi være glædeligt for mig. Og jeg skal gentage og præcisere her, når du ankommer fra udefra til Grønland, skal jeg ikke kun anbefale, men jeg skal stille et krav over for dig, at du skal blive hjemme. Du skal tænke på vores medborgere, ældre og det svage, så du har et pligt, og det kræver, at du bliver hjemme, når du kommer udefra. Og i forhold til disse forskellige forhold og vilkår, så er det folkeskolerne, der bliver lukket fra mandag. Daginstitutionerne kører normalvis. Det er et særligt forhold i Nuuk for dem, der har et særligt behov for at få passet deres børn med dem, der arbejder med vigtige beskæftigelse. Jeg skal sige, at Epidemikommissionen følger tæt på, hvad der sker rundt omkring. Så vi skal forholde os roligt, og vi skal passe på hinanden, passe på os selv, passe på vores venner, passe på vores bedstemor og far. Vi skal passe på at give omsorg til det svage. Tusind tak for at I kunne komme. Tusind tak for seere og lyttere. тассалу коронавирусимут тунгатиллугу киллиффик пиллугу тусагассиортуник катерсортитсинеқ эққаамаллугу куиннаарими нутаарсиассаатигут куиннаанаггат киалликкут атуарнеқарсинаамата илаатигут коронавирусимут тунгассутеқартут уннугулу писарнеқ малиллугу налунаақутақ арфинеқмарлунут қанероқ ааллагаатинеқарумаарпо уллоқ аторлуарисиук. Vi skal til at afslutte vores direkte udsendelse. Du kan læse de seneste nyheder om blandt andet coronavirus på vores hjemmeside kna.gl, og Qanorok vil blive sendt i aften kl. 19.00. Vi siger tak herfra.